Velkommen til Hitler TV. I dag skal vi snakke om Hitler, og jeg vil gerne starte med Nabila og byde dig velkommen hertil. Jo, tak. Du er stor fan af Hitler, har jeg hørt. Ja. Fortæl om ham. Jamen, hvis vi kommer tilbage til, hvornår Hitlers vej til magten startede, så gjorde den det allerede i 1919, hvor Hitlers taleevner blev opdaget af det tyske arbejderparti, hvor han blev optaget. Allerede i 1920 fik Hitler ændret navnet på partiet, så hans indflydelse var allerede stor dengang, og den blev ændret til Nationalsocialistisk Deutsche Arbejderparti. Okay. Yes. Den 31. marts 1920, så blev han fritstillet fra hæren, og kunne allerede her leve af sine honorer som taler. Ja. Og i 1921 indtrådte han som formand for partiet og var en markant politisk skikkelse på lokalplan. Dog kun i Tyskland og ikke i udlandet. Okay. Yes. Hitler prøvede i 1923 at storme en klub og lave et kup, hvor han så blev ført under lyset og blev arresteret. Og den arrest førte til 5 års fængsel for Hitler, og det var i de her 5 år, han begyndte at skrive sin bog Mein Kampf. Okay. Yes. I 1925 frasagde Hitler sit østrigske statsborgerskab, og han var så statsløs frem til 1932. 32. Yes. Hussein Mahmoud, vil du fortsætte? Hitler? I årene 1933 til 1939, det vil sige frem til 2. verdenskrig, der overgik den tyske stat fra at være et demokrati til at være et diktatur. NSDAP, som var forkortelsen for Nationalsocialistiske Deutsche Arbejderparti, som betyder det nationalsocialistiske tyske arbejdsparti. Ja. Det var det tyske nazistparti, der fra 1933 til 1945 styrede Tyskland. Okay. Partiet det var baseret på ideologien nationalsocialisme, der er udtænkt af Adolf Hitler. Partiet var revolutionært og mod kapitalisme, multikultur, raceblanding og kommunisme, og Hitler udformede det som sin egen blanding af nationalisme og socialisme med et stærkt antikommunistisk program. Okay. NSDAP det gennemgik desuden en lang række strukturelle ændringer for både enkeltpersoner, såvel som det hele af partiet blev fjernet eller udskiftet. Og herudover startede oprustningen af militæret samt nogle markante ændringer i partiets udenrigspolitik. Ja, så jeg skal lige sige, at børskrækket i New York i 1929 og den følgende økonomiske verdenskrig gav Hitlers parti en markant tilslutning. Okay, ja. Var det alt, Hussein? Ja, det var det. Okay. Utrolig spændende, vil jeg sige. Tak for det. Og på min højre side har jeg Daniela. Hej. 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 Kan du fortælle mig noget om Hitlers strategi til at komme til magten i 1925? Ja, det kan jeg. Altså Hitler og hans parti omdannede til sammen en masseorganisation, der udøvede terror, og de vil ikke tilbage for mord og politiske modstandere. Ja. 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 Kan du så fortælle mig, hvorfor at partiet fik støtte fra den traditionelle højrefløj? Jo, altså Hitler, han fik støtte fra de respektable tyske konservative repræsenterede det tysk nationale folkeparti under ledelse af Alfred Hugenberg. Og de tyske nationale, de vendte sig mod Weimar-systemet og mod de fortsatte tyske erstatningsbetalinger. Og Hugenberg, han havde set, at Hitlers nationalsocialister var i stand til at appellere meget bredere kreds i den tyske befolkning end hans eget gamle konservative aristokratiske parti. Okay. Med alliancen med de konservative politiske kredse fik NSDAP, det ved I godt, hvad det står for, dets betydelig økonomisk støtte, dels adgang til Tysklands største mediekoncern med aviser, forlag og filmstudier. Det tilhørte Alfred
Alfred. De konservative ledere i Tyskland havde forestillet sig at kunne vælte Weimar-forfatningen og komme til magten ved hjælp af Hitler i stedet for. Så blev hans... I stedet blev de hans tredje sten på vej til den totale. Magt. Det er godt, at Billa, du er det på med Ja. der. Yes. Eksperten over for alle eksperter. Ja, Var det alt? Yes. Yes. det var i hvert fald, hvad jeg kunne svare Så vil på. jeg gerne sige... Tak. Så vil jeg gerne sige Undskyld. tak for i dag. Og Hvad? ja, fortsat god dag alle Hitler-fans. Så vil jeg også godt sige på gensyn. Velkommen til Hitler TV, hvor vi skal høre om Hitlers modstandere, dengang han levede. Og med mig i dag har jeg Danny Lav og Emil, som vil fortælle om Hitlers modstand. Okay. Yes, vi skal bare starte, Danny. Ja. Ja. Jo, skal du se. Det var et andet Tyskland, som aktivt satte sig mod regimets bestræbelser på at kontrollere alt. Men de få, som gjorde modstand, blev mødt med skarp afvisning af Hitler. Yes. Over fra befolkningen. Men de rykker så tættere sammen for at kæmpe imod. Hvem var så Hitlers vigtigste modstandsmiljøer? Jo, der er 3, altså. Der er arbejdsbevægelsen, Yes. borgerlig, konservativ modstand Ja. og kulturel opposition. Yes. Vil du fortælle lidt om hver af dem? Ja. Ja, altså... Jo, altså det kan jeg godt, men det er ikke helt dybt. Ja, gå nu. Ja, den første og største modstand mod nazismen var Socialdemokratiet, Ja. SPD, og Kommunistpartiet, KPD. Også en mindre vestorienteret organisation. Det var som fagforeningsaktivister. Ja. Nazisterne de definerede arbejdsbevægelsen som marxister, kaldt efter Karl Marx. Yes. Han med store hoved. Verdens største Okay. hoved faktisk. Seriøst? Det ved jeg ikke, men det sagde man. Okay, Og men de skal var vi høre fjender af videre? folket. Yes. Og allerede før magtovertagelsen, der brugte de metoder til at bekæmpe arbejdsbevægelsen. Og mellem 33 og 34, der blev 50-100.000 af arbejdsbevægelsen aktivister sat i koncentrationslejre, mishandlet, tortureret. Og der var der 500, som der døde. Efter overtagelsen, der blev arbejderorganisationen forbudt. Deres værdier blev beslaglagt, og arbejdspressen lukket. Oha. Ja, oha. Yes. Arbejdsbevægelsens folk flygtede til 10.000 til udlandet, herunder Danmark. Og de blev så frataget deres statsborgerskab. Det vil sige, at de får taget deres pas. Ja. Havde de så ikke noget pas overhovedet? Det ved jeg ikke. Nå. Arbejdsbevægelsens primære modstandsaktivitet var samling og udbredelse af information og hjælp til forfulgte og opretholdt gamle netværker. Og kommunistiske celler udførte også sabotage, som stod ret isoleret. Da steleri var meget udbredt og optrævlet og ødelagde Gestapo hurtigt mod modstandsgruppen. Gestapo var politiet fra under Hitler. Okay. Yes. Og så har jeg også Emil med mig. Og kan du fortælle lidt om de borgerlige konservative modstandere? Og den kulturelle revolution? Ja, Tysklands konservative elite, det vil sige storgodsejerne og industriens folk, havde nationalismen til fælles mod nazisterne. De fragtede Hitler, men de så også gerne arbejdsbevægelsen knuse demokratiet selv ud af kraft. Fra dette samfundslag kom der flere modstandsinitiativer. Kredse inden for militæret mente, at Hitlers politik ville føre til krig. Før Tyskland var parat og konspirerede mod den lille østrigske underofficer, konservative og skuffede nazister i officerkorpset smed mange tophemmelige attentatplaner, men evnede aldrig at gennemføre dem. Og så er der den sidste, det var den kulturelle opposition, som jeg også lige vil snakke om. Så især den venstreorienterede intellektuelle var kritiske over for nazismen. Ja. En
og en stor del af dem måtte forlade Tyskland. I årene op til krigen led Tyskland et alvorligt brain drain på grund af forfølgelsen af venstreorienterede jøder og de veluddannede. Samfundsengagerede flygtninge var ivrige efter at gøre en god indsats mod nazismen. Disse Hitlerflygtninge kaldte sig gerne emigranter for at føle som mindre stigmatiserede, men det forhindrede ikke de fleste lande i at lukke grænserne mere og mere til, især over for de jødiske flygtninge. Okay, så der var en del racisme mod jøderne. Ja. Også fra de andre lande. Træls. Med mig har jeg så også Daniela, Ja. som vil fortælle lidt om, hvordan Hitler egentlig har påvirket nynazismen i dag. Altså nazismen, hvordan den har påvirket nynazismen i dag. Hvis du kunne fortælle lidt om det. Ja, jeg vil hellere fortælle dig om, hvad nynazismen er. Yes. Så ja, nynazismen, de dækker de forsøg på at genopleve nazismen efter 2. verdenskrig. Og nynazismen, det er en moderne version af nazismen, som man så kan forstå. Had til jøderne er ikke så ekstremt i dag, Ja. som dengang under nazismen, selvfølgelig under 2. verdenskrig. Nazismens hovedpunkt, nynazismens hovedpunkt, er at genskabe nynazismen som en acceptabel politisk ideologi Ja. ved at benægte holocaust. Holocaust, ja. Ja. Okay. Så Altså, den fokuserer på 2 politiske punkter, ekstrem nationalisme og fremmedhad. Så det er ligesom de hovedpunkter, man som nynazist Ja, skal nynazist. følge. Okay. Okay, så du prøver på den måde. Ja, fint. Ja. Tak Ja. for at I gad at komme i dag. Og Det var på slet. gensyn. Slå.